kan køre lidt hurtigt. Kan du køre hurtigt? Lidt. Hvad er det fart på? Vores øjne sanser kun. Det med hjernen, vi ser. Min klient var vid tidspunkten för brottet, inte vid sina sinnesfulla bruk. Hjärnan är ett nätverk, var miljarder av nervceller tar samman. Och hvis delar av det nätverk håller upp med att fungera, så är det egentligen inte så märkligt att en tumor kan få folk till att göra något helt annat än normen. Is it cancer? No, it is almost certainly not cancer. Den her tilstand, som du var i dengang, hvordan vil du beskrive den? Altså, jeg oplevede det ikke som en tilstand. Godnat, Mia. Godnat. Hvad tænker du på? Er det helt tomt? Skolen er gået konkurs. Det hele er slut. Er du så tilfreds? Tilfreds? Ja, Frederik kommer sgu da ikke hjem med 12 millioner, uden at du har glædet af det. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan I klarer det. Det er dybt imponerende. Jeg tror, du er nødt til at gå fra mig. Jeg trækker dig ud. Vi taler om det senere. Vi taler om det senere. Så har du besluttet dig. Hvad er du for en mor? Jeg elsker dig. Du skal pakke dine ting. Jeg vil bare gøre dig en tjeneste. Hvis du forstår det ikke, vel? Hvordan vil du have det, hvis folk sagde til dig, at du var syg? Hvordan påvirker det dig, at hun siger det? Det kan være rast. Det kan være selvfølgelig rast. Det er klart.